Hej og velkommen til min allerførste videoblog. I dag der skal det handle om mad. Og jeg ved ikke. Og nu tænker I nok, hvad snakker hun om? Skal det være noget med, skal du snakke om mad? Skal du snakke om mad? Nej. Jeg vil snakke hvad for noget mad jeg godt kan lide, og hvad for noget mad jeg ikke kan lide. Den allerførste ting er, jeg kan ikke fordrage ananas. Helt seriøst, det kan jeg ikke. Den anden ting er, jeg kan godt lide boller i karry. Jeg elsker det. Det har jeg gjort siden jeg var helt lille. Der elsker jeg boller i karry. Nu kommer vi så til den tredje ting. Og det er, jeg kan godt lide kogt kål i strimler, men jeg kan ikke lide lugten af ukogt kål. Altså, lugten af kål. Det er der ikke... man kan godt sige, det ikke er sådan blevet kogt, men det er sådan helt kålhoved. Jeg kan ikke lide lugten af det, fordi det sviger så meget i min næse. Lad os bare sige det sådan. Det var så den sidste ting jeg havde. Jeg håber I kunne lide min video, og så vil jeg bare lige sige farvel. Og jeg håber I har nydt den, og hvad I synes godt om, og sådan noget. Men nu vil jeg ikke snakke alt for meget. Vel, nej. Men I må have en god dag, og have en rigtig god weekend. Men vi ses til den næste video, jeg måske laver.